Hej, mit navn er Fabian Rosenkrantz, og det her er min optagelsesansøgningsvideo til bygningskonstruktøruddannelsen. Grunden til, at jeg gerne vil læse til bygningskonstruktør, er, at jeg har altid været meget interesseret i byggebranchen. Tilbage i folkeskolen var jeg i praktik i en virksomhed, der både havde bygningskonstruktører, ingeniører, men også arkitekter. Og jeg synes, at spillet mellem de her tre faggrupper er enormt spændende, og det er noget, jeg godt kan se mig selv i. Og jeg synes som bygningskonstruktør, at man ligesom er i midten af det hele, er en rolle, som jeg rigtig godt kan lide. Og noget arbejde, jeg sagtens skal se mig selv i. Og det her med at sidde med en plantegning og få tingene til at lade sig gøre, det er noget af det, som jeg synes er rigtig spændende. Selve uddannelsens opbygning, synes jeg passer rigtig godt til mig. Det her med, at man har de 2 første semestre, hvor man ligesom lærer det grundlæggende, og så groft sagt resten af tiden arbejder meget, som man egentlig vil i selve arbejdet. Det er noget, der passer mig rigtig godt. Og så det her med, at man har mulighed for sit praktikforløb i udlandet, det synes jeg også er enormt tiltalende. Men generelt så det her med projektstyring og det her med at arbejde i grupper, arbejde med en masse forskellige faggrupper, synes jeg er meget interessant, og det virker som et arbejde, hvor man hele tiden lærer, og tingene står ikke stille, man har mulighed for at udvikle sig, og man har også mulighed for noget, som jeg har kigget på, at uddanne sig videre. Det kunne for eksempel være arkitekturens teknologi, hvor man ligesom fokuserer på kvalitet og bæredygtighed, hvilket jeg synes er super vigtigt i moderne byggeri. Så jeg synes egentlig, der er en masse spændende aspekter, som jeg godt kan se mig selv i. Så det er egentlig derfor, at jeg gerne vil optages på den her uddannelse.